Velkommen til Roskilde Universitet. Vi står lige nu foran Kvadratroden, der er indgangen til universitetet. Jeg hedder Camilla, og jeg studerer kommunikation og journalistik. Og jeg hedder Svend, og jeg læser International Studies på 3. semester som enkeltfags. Og derudover så arbejder jeg på Roskilde Universitet som studiemiljøtutor for alle Sambach-studerende. På Roskilde Universitet er der en masse forskellige aktiviteter, og nogle af dem vil vi vise jer i den her virtuelle rundvisning af campus. Velkommen til RUC's bibliotek. Hvad kan jeg hjælpe med? Jo tak. Jeg står og leder efter en helt rigtig litteratur til vores projekt. På biblioteket kan du både få hjælp til litteratursøgning og lån af materiale. RUC's bibliotek er også et eftertragtet sted at læse, mødes med sin projektgruppe eller skrive eksamen. Derudover er det også et oplagt sted til at fordybe sig i en god bog i hyggelige omgivelser. Studenterhuset det er hjertet af RUC's sociale miljø. Her svinger jeg ofte forbi RUC-bar og får en billig kaffe eller en øl sammen med mine venner. Nemlig. Og personligt der prioriterer jeg det sociale ret højt. Jeg er med i 3 forskellige foreninger. Jeg er blandt andet med i RUC-sport, som har et super billigt fitnessabonnement her på campus. Så er jeg med i Roskilde Friidrætsforening, hvor vi både tager på fisketure og på svampeture. Og så er jeg med i RUC-bar, hvor jeg står bag baren. Skål for det! På RUC har vi rigtig gode faciliteter for laboratoriearbejde. Ja, det har vi. Og en af de fede ting ved at arbejde her i laboratoriet på RUC, det er, at forskerne de holder til i de samme bygninger. Så derfor er der altid en professionel, der kan hjælpe eller guide en, hvis man er på hofte. Vi er lige nu i FabLab. Et af de mange labs her på RUC til fri benyttelse for alle de studerende. Hvis man for eksempel har behov for at lave en prototype til et projekt, så kan man komme herned og få noget hjælp af de ansatte og de studerende, der holder til her. Og hvis man ikke er den store robotnørd, eller synes, at 3D-printning er det mest fascinerende, så kan man også komme ned og låne sådan en her. Det har jeg blandt andet gjort, da jeg skulle sætte en hylde op derhjemme. Det her er et af de mange auditorier, vi har på RUC. Her har jeg blandt andet haft både undervisning i journalistik og i kommunikation. Auditoriet er nok allermest kendt for sine yderst behagelige siddepladser. Det har nok noget at gøre med, at lokalet også bliver brugt som biograf. Og her på RUC der har vi 5 store auditorier, og så har vi nogle større undervisningslokaler, som vi bruger til vores kursusundervisning. Derudover så kan vi godt lide at bruge rigtig meget tid i grupperummene, og dem skal vi se lidt nærmere på nu. Kom med! Nå, skal vi så komme i gang? Lad os gøre det. På RUC der fylder projektarbejde ret meget, og rigtig mange af mine projekter er skrevet i grupperum som dem her, sammen med min projektgruppe. Ja, og når man laver et projekt, så får man et halvt år til at aflevere sin opgave. Og i den tid, der disponerer man selv over, hvornår man har gruppemøder, og hvornår man booker sin vejleder. På RUC bliver vi undervist af forskere, og her på gangen er der rigtig mange af de forskere, der holder til. Som I kan se, så er vi meget tæt på forskerne her på RUC. Og det er meget simpelt, hvis man gerne vil komme i kontakt med dem. Så kan man enten booke et møde, eller man kan bare gå hen og banke på. På RUC er der ikke kun bygninger. Universitetet ligger i grønne omgivelser. For mig er det vildt dejligt, der bor til daglig i København, ligesom de mange af de andre studerende også gør. Og så er det vildt rart at komme ud, hvor der er vildt rig natur. Nu har vi givet jer et indblik i nogle af de kerneområder, der er her på RUC. Desværre så kunne vi ikke nå at vise jer alle de skjulte juveler, som RUC gemmer på i den her introduktion. Men det vil vi lade jer nye studerende om selv at finde. Så vi ses på RUC! Vi ses på RUC!